Så er vi ude igen. I dag er vi taget til Løgstør, hvor vi skal spille for en virksomhed, som holder fest lige hernede. De hedder Scandibyg. De er et par hundrede mennesker, og de har glædet sig enormt meget til, at vi kommer og spiller og fyrer den af, som vi plejer. I morgen tager vi til Hedensted, hvor vi skal spille til en offentlig julefrokost for IF's venner. Det er et stort setup, det er stor lysproduktion, det er stor lydproduktion, og så har vi selvfølgelig taget vores blæsersektion med, og vi har taget vores korbil med. En setliste, som det første du gør, når du ser publikum, det er, at den tager du, og så smider du den ud til højre, og så starter du helt forfra. De vil have rock og rull, de vil have Kim Larsen, de vil have Shubidua, de vil have Knax, de vil have Sweet Home Alabama, og så giver man dem det. Og jeg synes faktisk, vi kommer i mål med at gå fuldstændig i en anden retning af, hvor vi var, da vi kom, og stadigvæk lykkes. Tak for det. Kom med!